Han har en baggrund inden for idrættens verden, hvor han tidligere har været fuldtidsfodboldtræner. I dag er han leder for Helsingør Talent og Elite. Det er Helsingør Kommune, der sammen med Team Danmark og de lokale idrætsforeninger arbejder for optimale træningsforhold for de unge talenter i kommunen. Helsingør Talent og Elite tilbyder nogle rammer, der hjælper de unge idrætsudøvere med at kombinere uddannelse og idræt gennem hele deres uddannelsesforløb. Denne ugens profil er Allan Jørgensen. Jeg vil gerne starte ud med at høre om lidt, hvem du er. Jamen, jeg hedder Allan Jørgensen, og jeg har en baggrund inden for idrættens verden. Har arbejdet med idræt i rigtig mange år, både som fuldtidstræner oprindeligt i fodboldklub i Brøndby, men har jo i de sidste mange år arbejdet meget mere på tværs af idrætter. Og heroppe i Helsingør har jeg arbejdet med at få skabt sammen med klubberne, vi får skabt en kultur, der gør, at vi er berettiget til fortsat at være Team Danmark Elite Kommune. Du er leder for Helsingør Talent og Elite. Hvad er det? Helsingør Talent og Elite er en overbygning, hvor der er et Helsingør Elite Idræts Akademi, som min kollega Natalia Ahl er leder for. Og der er ca. 80 studerende. Det er studerende på ungdomsskolen, eller på ungdomsuddannelserne, og de går på vores gymnasier, både erhvervsgymnasier, altså ES Nord og Helsingør Gymnasium, Esbjerg Gymnasium, og nogle går på 10. klasseskolen. Og så har vi idrætslinjen, som er den anden del af det, med ca. 168 elever, og det er fra 7. til 9. klasse. Så i alt har vi ca. 250 udøvere, der træner om morgenen i Helsingør Talent og Elite. Ja. Hvorfor startede man Helsingør Talent og Elite? Det startede med, i 2009, der besluttede kommunen at oprette nogle idrætsklasser. Og så arbejdede vi fra 2009 til 2014 på at skabe en sammenhæng, så der er sådan en tydelig rød tråd med, hvad er det, man skal arbejde med, når man arbejder med talenter. Og det gjorde vi i 5 år for at blive Elite Kommune under Team Danmark. Så man kan sige, at vi startede Helsingør Talenter Elite for at få samlet alt samarbejde med klubberne, samarbejde med specialforbund, samarbejde med Team Danmark og få sat system i det, så alle ved, hvordan det er, vi gør. Og så kan man sige, var Helsingør Talent og lige den overbygning, der ligesom er med til at styre hele det talentarbejde. Ja. Hvad er det for nogle sportsgrene, som Talent og Elite dækker, og hvorfor lige dem? Vi dækker principielt alle sportsgrene. Så er det bare sådan, at når man er elitekommune i Team Danmark, så er der nogle sportsdiscipliner, man kan sige, man har som prioriteret idrætter, hvor man er lidt dygtigere, og hvor man har et talentmiljø, der gør, at man kan være med at have som prioriteret idræt. Og det er i øjeblikket golf, tennis, atletik, svømning, fodbold og håndbold. Og det næste, der bliver, det bliver sejlads helt sikkert kommer med. Vi arbejder tæt sammen med 7 sejlklubber og Dansk Sejlunion. Og vi er det eneste sted i Danmark, der har morgentræning i sejlads. Og det har vi her hver tirsdag og fredag morgen nede ved Snekkersten. Så der er ingen tvivl om, at den næste prioriteret idræt, det bliver sejlads. Og så har vi, hvis du spurgte, om vi har andre, vi har sådan set alle idrætsgrene. Vi har både ishockeyspillere, landevejscykelryttere, vi har alle former for gymnastik. Vi har også træning i teamgymnastik og idrætsgymnastik. Så vi har også træning i nogle discipliner, som ikke er prioriteret idrætter, men bare fordi vi selv synes, vi gerne vil skabe det miljø for at gøre dem bedre. Ja. Helsingør Kommune er også en Team Danmark Elite Kommune. Hvad indebærer det? Det indebærer, at man i tæt samarbejde med Team Danmark prøver at skabe talentudviklingsmiljøer. Altså skabe nogle miljøer, der er spændende at være i for unge mennesker, hvor man kan dyrke sin idræt på så højt niveau som muligt. Der findes 23 elitekommuner i Danmark, ud af de 98. Og vi er jo så stolte af at være en af de 23, som tæt samarbejde med Team Danmark og specialforbundet skaber de her miljøer, der på sigt, hvis vi skal tage den sådan helt stor op i helikopterperspektiv, skulle være med til at skabe kommende medaljetagere til Danmark ved OL og VM og EM. Så på sigt er det at få unge mennesker til at dyrke idræt, og så toppes, når de bliver seniorer. Hvad er det helt præcis, I kan gøre for de lokale unge idrætstalenter?
Det vi kan gøre, det er, at vi kan sikre, at der er altså, vi har selv, Helsingør Talenter og Elite, har ansvaret for ansættelsen af ca. 30 instruktører, som bruges i det her morgentræning. Og det gør vi i samarbejde med klubberne. Så det vi kan sikre, det er, at der er høj kvalitet i træningen. Vi kan også sikre, at der bliver arbejdet efter aldersrelateret træningskoncept, og det er det, som Team Danmark anbefaler, at vi arbejder efter noget, hvor man kan sige, at man træner de unge mennesker på det niveau, de nu er, og så at de skal toppe som seniorer. Altså det er ikke meningen, at de skal være præstere i top i udviklingen frem mod seniorkarrieren. De skal gerne toppe som seniorer. Og vi ved jo, at inden for forskellige sportsgrene, så kan det ikke nytte noget, at man brænder de unge mennesker ud ved at lave forkert træning. For eksempel vil alle dem, der vinder medaljer til OL og VM og EM i atletik for eksempel, de er mellem 25 og 29. Så det kan jo ikke nytte noget, at man på en eller anden måde forcerer noget frem. Hvis man ønsker noget, at Danmark skal kunne klare sig godt i atletik, så er vi nødt til at tænke rigtig langsigtet med de unge mennesker og arbejde med dem, så de udvikler sig konstant, sådan at de måske en seniorkarriere efter 25, når de er 25, kan gå hen og klare sig rigtig, rigtig flot. Så man kan sige, at vores mål er sikre rigtig træning på det rigtige tidspunkt med dygtige instruktører. Det gør vi sammen med klubberne. Og det er det, der er vores styrke i elitekommunerne. Mm. Ja. Hvad kendetegner et succesfuldt talentudviklingsmiljø? Det kendetegner, at man har mere fokus på hele miljøet. Rigtige træner. Alt det, der er omkring miljøet. Altså også, kan vi sige, sundhedsstab, hvis man snakker. Der skal være de rigtige faciliteter. Der skal være fysioterapeuter til stede. Der skal være alt det omkring miljøet skal være i orden. Det er det, der har vores fokus mere end at dyrke den enkelte. Det vil sige, et talentudviklingsmiljø, det er mere fokus på helheden og skabe en sammenhæng, hvor at det er fedt at være som ung menneske, og det er sjovt at være med til at træne, og man har lyst til at komme, og man har så lyst til at fortsætte sin sport så længe som muligt. Og hvis vi dyrker for meget den enkelte, så bliver det sådan nogle små ego-projekter, og det er ikke meningen. Og der vil jeg tage som eksempel sejlsport. Der har vi i øjeblikket 15 sejlere, der træner om morgenen. Der er ingen af os, der på nuværende tidspunkt kan sige, hvem af de 15 sejlere bliver måske på et tidspunkt så dygtige, de kan sejle med til et OL eller til VM fra Danmark. Det kan vi ikke sige endnu. Men vi kan skabe et miljø, hvor at de 15 sejlere, der er til morgentræning, synes, det er rigtig, rigtig sjovt at være med til. Og så får de også lyst til at fortsætte med at sejle. Så det er det, vi gør. Vi ser på helheder mere, end vi ser på den enkelte. Ja. Hvad betyder det for de unge idrætsudøvere, at de har sådan et tilbud i Helsingør Kommune? Jeg tror, rigtig mange de er meget glade for det. Jeg tænker også, at vi hører tit fra forældrene, der siger til os, når de kommer med deres elever i eller deres udøvere i 7. klasse, og de kommer på idrætsklasse, så siger de, ej, bare der var sådan et tilbud, dengang jeg gik i skole. Så jeg tror, at det der er vores styrke, det er, at vi kan kombinere det at dyrke sport med skole. For vi har noget, der hedder dual career, og det vil sige, at for os er det lige så vigtigt, at man præsterer godt i skolen, som man præsterer på idrætsbanen. Og derfor kan man sige, at vores styrke er nok, at vi er i stand til at hjælpe dem med at få det der til at hænge sammen. Ja. Hvad er jeres succeskriterie? Jamen det er jo at skabe, altså fortsætte at øge kvaliteten i træningen. Skabe flere og flere miljøer, der er attraktive for de unge mennesker. Så man kan sige, at vores succeskriterie, det er vel egentlig, at vi får skabt så mange talentudviklingsmiljøer som muligt inden for forskellige discipliner. Men også sådan, at det er noget, der er virkelighed. Det er ikke bare en et eller andet lille projekt, men det skal helst spille sammen med klubben. Sådan, at der også er et elitemiljø i klubben. Så det er ikke nok, at vi laver rigtig god morgentræning. Det skal også være sådan, at når man så senere i klubben skal træne videre, så er der et miljø, der gør, at man gør alt, hvad man kan for at blive så god som muligt. Så at skabe så mange af de der miljøer som muligt er et succeskriterie. Og det betyder også, at de steder, hvor vi kan se, at det måske ikke rigtig går, at vi kan se, at her der er ikke rigtig det miljø, der skal være, så må vi måske lukke nogle af dem ned. Så det kan godt ske, at en idrætsdisciplin bliver lukket ned efter nogle år, fordi nu har vi forsøgt i mange år, og så har vi jo ikke ubegrænsede midler, så vil vi bruge de penge måske der, hvor vi kan se, at vi har mere succes. Vi hjælper det, vi kan, men hvis vi kan se, at det ikke lykkes, så kan det være, at vi skærer fra. Hvorfor synes du personligt, at det er spændende at arbejde med talentudvikling? Jamen det er jo nok, fordi jeg selv har også haft en baggrund i idrættens verden og været vant til at konkurrere og for at nå nogle resultater.
Og jeg kan godt lide det ikke længere. For mit vedkommende var det meget en overgang i fodbold. Jeg kan godt lide, at det handler om alle idrætsgrene. For jeg synes, der er rigtig meget at lære hinanden af de forskellige idrætsgrene. Så jeg synes faktisk, at det miljø, vi har skabt i Helsingør, hvor vi har forskellige idrætsgrene, og vi har, hvor vi også bringer dem sammen, og vi kan lære hinanden, at det er med til at gavne det samlede miljø heroppe, sådan at Helsingør bliver kendt for også at være en idrætsby, hvor man satser på talentudvikling. Hvordan ser fremtiden ud for talentudvikling her i Helsingør? Jamen, det er rigtig spændende at se, at der er op- og nedture inden for alle idrætsgrene, og vi har momentum nogle steder. Lige nu er det svømning, og der er det golf, og der er det sejlads, der går rigtig, rigtig fint. Så har vi måske lidt større udfordringer lige nu i tennis og håndbold og atletik, fordi at der sker nogle ting, og det kan være, at der sker udøvere, der har toppet eller er kommet videre i systemet, og vi så måske har nogle overgange, der ikke har helt samme niveau. Det kan være en træner, der skifter, vi skal have nye træner ind. Så det der med at holde den lange, hvad skal vi sige, det lange sigte og tro på, at man nok skal nå i mål med noget, det skal vi jo gøre også, selvom der er modgang. Så har vi, som man kan sige, vi har udfordringer, vi har ikke momentum og medvind i alt, hvad vi laver hele tiden, men sådan, hvis vi kan se målt hen over nogle år, kan vi se, at det vi laver nu, det er langt bedre end det vi lavede for eksempel i 2009 eller i 2013, fordi vi kan se, at vi bygger hele tiden på, men selvfølgelig er der steder nogle gange, hvor man så siger, okay, her har vi det modgang, her skal vi lige justere lidt, her skal måske bruges lidt flere ressourcer på at bringe os videre. Så man kan sige, på den helt overordnet set, så synes vi, at det går rigtig, rigtig godt med talentudviklingen. Men det er jo ikke sådan, at der ikke er problemer i det. Og vi kan også mærke, at der, hvor det største problem kan være, det er, hvis klubben i en dagligdag ikke kan løfte det og have det lille miljø. Og der kan der være forskellige årsager til, for rigtig mange klubber er baseret på frivillige folk. Og frivillige folk, de gør et kæmpe stort arbejde, men det er også sårbart, hvis mange dygtige frivillige stopper, ildsjæle stopper, så sker der måske det, en klub, den går lidt i stå, og så skal vi jo forsøge at hjælpe dem i gang igen, og se, om vi så kan komme igennem det der, og så fortsætte det gode arbejde, der har været lavet. Så man kan sige, sårbarheden i hele elitekommunesystemet, også i forhold til Team Danmark, det er, at dansk idræt er meget bygget på ildsjæle i klubberne, som rigtig gerne vil gøre det, og rigtig mange gør det super godt. Men det er ikke alle klubber, der er så professionelle, at de også kan håndtere de der personudskiftninger. Så for mig at se, vil det bedste være, at alle klubber havde en eller anden form for stabil, professionel indsats på sådan nogle kerneområder, og så havde man nogle ildsjæle, kan man stadigvæk godt have, også frivillige, men så man ikke bliver så sårbar, så man hele tiden kan fortsætte den udvikling, man er i gang med. Og så her til sidst, så vil jeg høre, hvordan ser fremtiden ud for dig? Ja, fremtiden kunne netop være at lave en ny idrætsmodel heroppe, en Helsingør-model. Vi er blevet meget inspireret af at tage til Island. Island, der har man sådan i hele Reykjavik-området, der har man en række idrætsklubber, hvor kommunen går ind og yder en andel i at støtte, for kan vi sige, sådan noget administration og noget ansættelse af nogle folk, som er med til at sikre, at idrætsklubberne er multisportsklubber. De har et tæt samarbejde med alle skolerne. Alle børn stort set i skolerne kommer over i idrætsklubberne efter skole. Det vil sige, at stort set alle islandske børn og unge, de dyrker sport. Så det vil være meget inspireret af, om vi kunne lave noget tilsvarende her. Altså på en eller anden måde gøre klubberne stærkere, gøre dem bedre til at håndtere et samarbejde på kryds og tværs. Det kunne vi godt tænke os at arbejde videre med. Og det er ikke kun, man kan sige, det vil gavne både eliteudøverne, men det vil også gavne bredden. Det vil give klubberne et større og stærkere fundament i Helsingør. Så det arbejder vi på. Ja. Men Allan, så siger jeg tusind tak, fordi du vil være med. Ja, tak fordi jeg må være med.